Halløjsa drenge og piger. Velkommen til en ny video. Og denne gang, der er det Let's Play med Nostarius. Jeps, det er det med Nostarius. Den længe savnede vanilla populære private server, som er så endelig er tilbage igen. Jeg vil ikke level vildt meget på ham her, fordi jeg venter på at deres nye server, PvP server Nostarius, de vil lave. Den venter på at den udkommer, så jeg kan komme ind og spille på den. Eller er det den der? Nej, det var fuck that shit. Så let's get ready to rumble. Men bare mens jeg var på arbejde, har jeg gået og tænkt på, yes, jeg er snart fri, og for helvede skide add-ons. Når sådan jeg har fri, så var sådan, yes, jeg må lave videoer, og jeg glæder mig helt vildt meget. Så jeg har glædet mig vildt meget til i dag. Fordi i dag er en dag, og endelig jeg kan komme ind på Nostarius. Og det er i dag, jeg laver en ny video. Så lad os se. Atlas slut, den der skal vi ikke bruge. Back kan vi godt bruge. Og fly. Nej, jo, back, bank, non, bongos, cast, bar, states, options. Prøv lige det der. Ellers så må jeg lige hurtigt logge ud af det. Nej. Ved du hvad? Jeg logger ud. Og så slår jeg add-ons fra. Eller i hvert fald jeg kan have den der cast timer ind der. Fordi jeg har jo prøvet at kigge efter og prøvet nogle kommandoer og sådan noget. Der var intet overhovedet der virkede. Action bar har jeg ikke brug for, og den der har jeg ikke brug for. Atlas slut. Nu burde det i hvert fald være bedre. Yup, meget bedre. Og så laver jeg lige hurtigt noget. Telefon. Uprofessionelle der. Der var lige hurtigt nogle settings her. Nogle af dem har Nostarius så husket. Men der skal lige have slået fra. Sådan der. Og jeg har stadig en keybinds. Det er så godt. Det er så godt. Nu skal vi se. What is it? Og det er... Jeg skal snakke med en. Okay. Jeg ved godt, at jeg spiller Mage ved original WoW, og nu spiller jeg Mage private server. Men for at være helt ærlig, så tror jeg faktisk Mage og måske også Rogue vil være det eneste jeg vil kunne finde ud af at spille her i Vanilla. Min Goblin Mage vælger jeg nok stadigvæk spille på. Jeg er ikke helt sikker. Men enten så beholder ham, eller så vil jeg måske fucking der er det sgu da irriterende. Men jeg vil måske
slet ham og så lave en ny, for eksempel. Det ved jeg ikke, shaman eller et eller andet. Ja, et eller andet i stedet for. Fordi jeg har ikke noget imod mages, men det er bare sådan, det bliver nok det jeg vil lave, så jeg ved ikke lige helt endnu, hvad jeg vil gøre med min Goblin Mage. Måske jeg lave den op til 20 stykker, og så lave en ny. Ej, jeg tror jeg vil fortsætte med en let's play til den rammer de der level 60. Og så vil jeg så starte på en ny level serie eller let's play serie med original world med en anden character eller en anden class ind i for helvede. Sådan der. Men bare en anden class end bare en mage, fordi det er en af de jeg spiller. I må undskylde, hvis jeg var ved at sige noget, men det var fordi jeg var lige ved at tjekke noget hurtigt på min tablet, og så har jeg fuldstændig glemt, hvad jeg sad og snakkede om. Det må jeg undskylde. Det sker nogle gange, hvis jeg bliver distraheret eller andet, så glemmer jeg fuldstændig, hvad jeg lige var ved at sige. Det sker jeg til. Log lige hurtigt ud og slår lige den der add-on derfra, fordi det er ganske irriterende, at det koster bare, den er lige midt i det hele. Hvis der er nogen af jer, der ser med, som der kender kommandoer til de add-ons her, så vil det være rigtig rart, hvis I lige smider en kommentar, hvad for en kommando jeg skal bruge, fordi jeg kan godt lide de add-ons der, men det er bare træls for mig, at der er nogle add-ons, som jeg slet ikke aner, hvordan i verden jeg skal bruge. Det er jo 2 allerede. Nice. Så. Affliction. Mindless zombie slain. Jeg har også ventet i godt vel en time, tror jeg der, på at komme ind. Fordi der er også en, der står så under medium, men der var bare det kæmpe queue, bare for at komme ind i det hele taget. Og jeg vil nok have taget PvP-serveren, hvor det var sådan, hvor jeg havde nogen, der var lidt højt level. Men så skulle jeg bare til at lave ny ind i alligevel, og så tænkte jeg kunne lige så godt gå ind på den her PvE-server her, og så spille i stedet for. Fordi, ja, det var meget nemmere. Nu havde jeg også brugt, nu har jeg også ventet den her queue der i så lang tid. Så det var spild af tid, så jeg prøvede queue for den anden server af. Men hvis det havde været, så var jeg bare fortsætte med min let's play med min Goblin. Og jeg tror også, den eneste grund til at have lavet en Goblin Mage, det var fordi jeg kom til at tænke på Karo. Ham kender I nok. Karo 350. En YouTuber, han laver masse WoW. Han har parodier sange, hvor handler om WoW i stedet for. Og så er han også livestreamer.
Og det spiller han Goblin Mage, og jeg synes så, at hans Goblin lød meget sej, så tænker jeg, hvorfor jeg ikke lave en Goblin, og se om jeg måske kan være heldig, og så kan jeg få lavet transmog og sådan noget til min Goblin. Men det meste transmog jeg har, det er transmog til females, fordi det er det jeg bruger mest min tid. Det er også dem jeg helst vil spille på, det er mine females, og det jeg helst vil bruge tid på, det er at få transmog til mine females, fordi det er bare sådan noget jeg godt kan lide at bruge min tid på. Fordi så hvis jeg har fundet en eller anden med transmog, jeg synes der er meget fedt, så er det så med, at jeg så bliver ved med at bruge det transmog indtil jeg måske får noget nyt gear, der passer meget bedre til det transmog, jeg synes. Altså simpelthen en eller anden low level, jeg har en fire mage, sådan low level rød chest, eller skulder, der bare ikke passer der til, eller et eller andet, og så leveler jeg som en mage for så kunne farme det der high level transmog der vil nok passe lidt bedre og få mig til at ligne lidt mere en fire mage og sådan noget. Så det er det jeg går efter. Fordi der er også nogle gange det der, så ser man et eller andet mana caster, priest, mage, warlock, hvad fanden er det? Altså så har jeg bare sådan, at man skulle kunne se det med mit transmog, hvad for noget, altså hvad for en class jeg er som mage, men jeg er fire mage, frost mage eller arcane mage, og det er det jeg har, at man kunne se på min, at min det er en fire mage. Er det en, der hed Show Empty? Der skulle være et eller andet, hvor man kan se, hvor meget plads man har i sine tasker. Eller er det først i Burning Crusade, man kan det? Det er rigtigt, det jeg finder ud på et andet tidspunkt, synes jeg ikke, vi skal sidde og rådkede med. Jeg bare sidder og lidt efter ting inde på interface, som jeg slet ikke kan se. Fordi det bare spilder i jeres tid. Og jeg vil nok... Jeg tror jeg har optaget i 10 minutter og kvarter nu eller sådan noget. Så når den er 10 minutter over, 5 minutter over sådan noget, så holder jeg så med den video her, og så går jeg nok igen og fortsætter med original WoW og sidder og record det der til den let's play der, en leveling serie eller hvad fint vi kalder det. Og jeg har altid gerne vil lave en level serie, men jeg er også blevet rigtig meget inspireret af Hamster Wheel og Dr. Nomad. De er to YouTubere, som jeg ved ikke rigtig hvordan man skal forklare det, men jeg synes i hvert fald de er meget sjove, sådan når det er sådan de er sammen. Så selvfølgelig er det altid sjovere, når man har nogen der kan være sammen med. Sådan er jeg det bare.
ja, og så bliver jeg bare sådan inspireret af, de laver sådan en level-serie, og så tænker jeg, så kan jeg lige så godt prøve, og hvis der er nogen af jer derude, der har lyst til at join mig i en level-serie, så kan jeg bare smide en kommentar eller skrive til mig in-game, at og jeg vil gerne være med i min næste level-serie, og hvornår er det, og alt det der, det finder jeg ud af, så I kan bare skrive til mig in-game. Der er nok mest vi kigge, det vil nok være min Goblin Mage på Kazak, eller som ally inde på Steam Wildcard. Den server har jeg spillet på lige siden 2006, altså året efter hvor det er kommet til Danmark. Altså, det er i hvert fald, jeg har fået at vide, at det er i 2005, at hvor det kom til Danmark, og det var i 2006, at jeg begyndte at spille det. Men jeg får også sådan rigtig jeg er bare sprogspasser af jer til. Det må jeg lige finde af. Sorry. Jeg begyndte for sådan rigtig at spille WoW. Og det var i slutningen af Wrath og starten af Kata. Men der var. Men min allerførste max level, det var lige i slutningen af Kata, før Mist of Pandaria det udkom. Og så ja, har det så været for mange login fejl, så bliver så at de lukkede min WoW-account, og så var jeg tvunget til at kunne lave nye en, fordi WoW, det var sådan noget jeg altid har spillet, og WoW har jeg altid synes der har været sjovt at spille, og det var noget jeg godt kan lide. Så startede jeg så forfra sådan noget. Så var det i midten af Warlords of Draenor, tror jeg det var, eller var det lige sådan i starten af det, der savner jeg så min account, der er lukket for ufattelig meget alle mine characters, så jeg har ikke rigtig lyst til at spille på den anden WoW account, fordi jeg bare savner mine characters så forfærdeligt meget. Og så var så til hjemme til min mor, hvor jeg så kunne spille det, fordi jeg måtte ikke spille det ved min plejefamilie. Det var bare sådan, det var bare nys der. Og så for sjov, og for at se om det kunne lade sig gøre, så skrev jeg så account-informationen ind på den der Battle.net-app der. Og så en eller anden fed grund, der kunne jeg bare, der var min account ikke lukket for mere. Så der gik jeg bare ind og, jamen, det dummede for, det var sådan, yes, så gik ind og lukkede op for det, og fik købt Wall of Drain, og fik brugt en character boost, og det hele, det var så i så dejligt lige der. Så tænkte bare mig, det er dejligt at have den tilbage, sådan noget med, du den anden, det er sådan, achievements og herreloop og alt det der med. Så den spiller jeg så på i måned eller 2, tror jeg. Og så min mor, hun ville så gerne betale for min WoW-account. Så når en måned, så jeg sagde så til hende, at jeg vil gerne have skiftet fra den nye over til den gamle, fordi jeg savner bare den gamle sådan ufattelig meget. Og nu er den lukket op for igen, og nu vil jeg bare ind og sidde og spille på den. Og sådan, det eneste jeg savner ved min nye WoW-account, det er nok min Undead Warrior Sayanth, fordi ham har jeg brugt ufattelig meget tid med sammen med
mine venner. Jeg fortalte ham om World of Warcraft, og hvordan det var, og hvad man kunne i det, og man kunne flyve rundt på drager, og ride rundt på, ja, tiger, leopard, alt muligt. Og han synes, det lød bare så fedt, og så besluttede han sig for at prøve det. Så han sagde, fint nok, og så gik vi hjem til ham og downloadede det, fik lavet sådan en gratis version der for ham, og han fik spillet, og han fik så han er også en han kendte, som der så spiller WoW, men han spillede det så ikke mere, og så fik han så hans account, og så blev hans account så lukket for, og så lavede han en ny 10 dage, fordi den anden han havde dummer også blev lukket for, og så var han der lidt, og så synes han, at det var virkelig fedt, men altså han synes bare, at det var træls, at han kunne ikke komme højere end niveau 20, så han spurgte hans forældre om lov til at kunne købe spillet, og det fik han så, og jeg hjalp ham med at dænge til 55, så han kunne lave sig for lavet en Death Knight, fordi han var sådan, Death Knight, og han fik virkelig, jeg fik fortalt ham sådan lidt lore omkring Death Knight og Lich King og alt det der, og han synes bare det var så fedt. Så den fik han så level til, hvad det var, til 85. Så lavede han desværre lige sådan en fejl. Det var fordi, ja, så var der snak om, at World of Draenor det udkom, og man kunne pre-patch det, og undskyld. Og så brugte han så hans character boost for at få hans DK fra level 85 til 90. Jeg synes sådan 90 boost. Så fik vi så, vi fik lavet PvP en hel masse, og vi fik vi fik lavet en masse looking for raids sammen og sådan noget, så ham savner jeg sådan, fordi jeg har brugt så meget tid sammen på ham sammen med min ven der, og det er bare sådan, jeg synes bare sådan, det er sådan lidt ærgerligt, at man ikke kan betale, så man kan få flytte en character fra en world account og så over på den anden. Det hvis man kunne det, så har jeg sådan helt seriøst flyttet min warrior fra den nye world account så over på den gamle, fordi jeg savner den der warrior der. Jeg har brugt tid på ham, jeg har farmet ting sammen med min kammerat der med, og det var sådan noget, men når man så har brugt tid på sådan noget, så er det bare sådan svært at give slip på. Der er også dem, der stopper med at spille World of Warcraft, og nogle af dem, de sælger så deres account, og andre de ikke slet ikke for selv til at sælge den overhovedet, fordi de har brugt en masse blod, tårer og sved på hver eneste character og gear og alt muligt. Ej, ikke lige blod, men altså, I ved hvad jeg mener, sådan rigtig brugt tid på det. Og det kan jeg egentlig godt forstå, fordi hvis, også bare hvis, nu jeg gik hen og ikke gad at spille WoW mere, det tror jeg ikke der kommer til, selvom World of Draenor det var kedeligt og helvedes til, men der var sådan noget Iron Man's Challenge og alt det der, altså. Man kunne godt få til at gå med. Men det er sådan, hver gang jeg har ved at holde pause med WoW, så sendte det altid med, at jeg gik ind, og så spillede jeg, fordi
Undskyld, det må jeg virkelig undskylde det der. Det. Jeg har altid fået tiden til at gå med et eller andet, og selv lavede de her Battlegrounds med en af mine venner på sådan 10. klasse skole og kom på og sådan noget, og det var meget fedt. Men så kom Overwatch. Det var bare sådan, det skulle spilles, fordi de der første trailer, der blev lagt op med det, og hvordan de forskellige heroes de var og sådan noget, og det var vildt fedt, men det var sådan, man kom ikke ind til closed beta, men de havde da open beta lige inden det udkom, og mig og min ven der, vi var sådan, wow, lige det stykke tid, det åbnede for, fordi det var bare ind og spille noget Overwatch, og prøve det, fordi det var nyt, og det var fedt, og det var et spil, man slet kan regne med Blizzard. Det er sådan en spillegenre, man slet ikke regne med Blizzard vil lave på nogen som helst måde, altså. Det er jo et skydespil, eller ja, skydespil, men der er våben og sådan noget i. Og når man tænker på WoW og alt muligt, og Diablo og Starcraft og sådan noget, så og Hearthstone, det kommer også bag på mig. De gjorde det helt sikkert. Men tænker på sådan, men Blizzard laver et kortspil? Hvad fanden er det for noget? Og jeg var sådan imod det og sådan noget, men her fik jeg det så at se, og fik det selv prøvet, og synes det er egentlig ret fedt nok, og der var ikke noget med det og sådan noget. Så og Heroes of the Storm, det synes jeg er meget fedt, fordi det er ham, der lavede Dota 1. Han skulle så have lavet en Dota 2, men så dem han så arbejder så med, de var ikke enige om, hvordan det nye det skulle være. Så det opgav han. Og så havde Blizzard så, at det hyrede ham til, og så lave Heroes of the Storm for dem. Og det gjorde han så. Og Heroes of the Storm, det synes jeg, det er meget fedt. Det kan jeg bedre finde ud af end LOL. LOL, det siger mig ikke rigtig noget. For mig synes jeg, det er LOL. Jeg siger på den måde. Altså League of Legends, det siger mig intet overhovedet. Altså, det er nok det samme som Heroes of the Storm. Men Heroes of the Storm, det er sådan noget andet, fordi det er sådan noget med, det er characters fra World of Warcraft og det er fra Diablo, og det er fra Starcraft, og Starcraft har så aldrig spillet før, men ellers synes jeg, at det var virkelig, det er virkelig fedt, synes jeg. Og det er sådan noget med, du skal ikke bruge guld og rende rundt, og så skal du sørge for healing potions, og så skal du sørge for nye opgradering gear og sådan noget. Altså, jeg vil aldrig, jeg tror ikke jeg vil kunne sætte mig ind i LOL overhovedet. Fordi jeg falder bare, og sammen lidt med WoW, jeg falder bare nada i hvad jeg skal. Altså det nye WoW, det er så bedre til, for eksempel Vanilla her, det var sådan, hvad er det for noget gear jeg skal have til, for eksempel hvis jeg skal køre POM, Pyro og Frostmage og Rogue og alt sådan noget der, det er jeg glad for, at jeg har hamster wheel til at fortælle mig, eller til at lave nogle guides, så jeg ved, når jeg skal have sådan noget slags gear der, og for eksempel POM, Pyro, der skal jeg have sat talentprøven lige der og alt sådan noget, så det er dejligt, synes jeg, at have sådan en hamster wheel til det.
Øhm, der Nomad. Jeg har ikke rigtig set nogen af hans videoer, men jeg har set nogle af dem, og det var sådan mere faktisk spørge, hvad vil der ske med Kronos nu, hvor Vanilla kommer tilbage, og vil Kronos dø, og altså noget, men det er sådan, at alle dem, der spiller Vanilla, de jo så går på Kronos, fordi det var den anden bedste private server. Så det var de nødt til at være der, og nu hvor Vanilla så kommer til, eller Vanilla. Nu hvor Nostarius kommer tilbage, så er det Nostarius spillerne på Kronos, de går så tilbage til Nostarius, fordi det var bare number one of one Vanillas private server i. Jeg har ikke rigtig spillet Nostarius så meget, men nogle af de der livestreams, der jeg har set der, og det har bare været fedt, og jeg synes, at Nostarius, de ligger også meget arbejde bag deres spil. Det er ikke bare sådan noget med ligesom med Phoenix. De laver bare en private server, og så er det det, og spiller fuld af bug og sådan noget. Det er det, der er gode ved med Nostarius, de virkelig lægger arbejde bag deres private server. Det er ikke bare en det er ikke bare en private server, de laver virkelig arbejde i det. Og det kan jeg godt lide. Fordi der er ikke noget værre end at rende rundt og hvad det her, og så skal og så er bare questen er bare bugged og alt sådan noget. Det er virkelig surt, synes jeg. Nå, men den er 6 minutter over. Jeg laver lige de quester her, og så afleverer dem, og så er det så det er så part 1 af Nostarius. Ja, min level serie her. Så, men hvis I vil, hvis jeg har lyst til at join mig og snakke med mig og sådan noget, så må jeg lige skynde jer at gå ind og få level en character op på det level, som jeg så bliver. Det vil nok være level 4. 5 stykker. Ja, level 4. Og så kan jeg så finde ud af det, hvis det er. Men jeg laver ikke bare en episode og så venter til, om der er nogen, de måske skriver til mig, at de vil gerne være med. Jeg laver den her episode, og jeg laver næste episode, og næste episode, og jeg bliver ved, indtil jeg rammer max level. Og ja, altså, jeg bliver ved til at ramme max level, og så vil jeg nok begynde at raid, og måske håbe på, at jeg finder en dansk guild herinde. Fordi det er sådan, for mig er det sådan lidt nemmere at kommunikere med, eller snakke og få informationer om raid og sådan noget. Fordi jeg kan bare noget af lidt af engelsk der, og for calls og der, det er jo færdigt bare en bjælle af. Fuck, man. Så er det altid, for eksempel hvis der er nogen, der siger, ja, i den forkortelse af et eller andet, så er det nemmere for mig at så spørge, hvad det betyder, og så få svar på det, så jeg forstår egentlig, hvad det betyder. Så er det ikke, de siger et eller andet på engelsk, så jeg var sådan, ja, hvad fanden betyder det så lige? Det var sådan, jeg håber, jeg kan finde et eller andet guild, mand. Fordi fuck, det er nederkop der. Fordi der er ikke noget værre end virkelig gerne vil sidde og raid for eksempel
men aner ikke hvad jeg skal gøre, og så går noget forkert, og de andre de går i rage og sådan noget, fordi du var bare sådan helt væk i engelsk. Altså det er meget træls, synes jeg. Det vil ikke udsætte andre spillere for at de simpelthen sure, fordi jeg ikke kan finde ud af at spille spillet, og fordi jeg ikke forstår en skid af hvad de siger og sådan noget. Det var en der spørger om, hvad level er det man kan lave en DK. Altså det var sådan nogen der virkelig bare synes det er sjovt, og så bare sidde og troll og virkelig sådan noget bruge spilde folks tid med sådan latterlige spørgsmål, og der er også bare nogle af dem, de svarer jo bare. Og det var sådan lidt jeg forstår ikke rigtig hvorfor de svarer nogen der var altså dumme at spørge hvad level er det med Cloud DK? Jo, du skal være level 55, men du skal spille på Wrath of the Lich King private server, eller højere retail WoW og Canadian WoW, hvad fanden du så vil kalde det. Så det var virkelig nogen, der bare synes det er virkelig dumt. You can buy Insta60 on Alf. Så står alt F4 menu. Ja. Men det er virkelig dumt hvis man hopper på den. Fordi alt F4 det er bare du lukker bare spillet ned. Det er det eneste den gør. Altså hvorfor kunne jeg ikke det? Nej. Jeg kunne godt angribe, men jeg kunne ikke kaste noget. Om der er nogen der går tilbage. Fuck spørger efter om der er nogen der går tilbage til Kronos. Altså det kan godt være at der er nogen der vil gå tilbage til Kronos, men altså nu må Nostarius Dani ud og at køre igen og sådan noget. Så vil jeg hellere blive her på Nostarius, fordi den kan jeg godt lide, og Kronos så jeg kan blive spillet på, og et eller andet sted så elsker jeg Nostarius. Altså det er ikke fordi jeg spiller det, men den fylder sådan, den fylder i hvert fald noget i mig, og det er en rigtig godt private server, synes jeg, Nostarius. Og det jeg også godt lide ved Nostarius, det er at de har en PvE server. Så det er ikke sådan noget med, når du går ud herfra, så har du lige pludselig PvP på, og så kommer så et højt level og bare lige altså, så er det en han gør det derude i general. Hvad kæft man må se det svær, man. Det er fucking stort. Det er så stort, det er enhåndsvåben, man er nødt til at have det på ryggen. Og så er der sådan noget med, så går det ud. Oh god, did anyone say Thunder Fury, Blizzard of the Windseeker, anyone pretty sure I heard wow, Thunder Fury, Blizzard of the Windseeker. Det er bare nogen der lige bare spammer den der fuldstændig. Altså Thunder Fury, ja, er et rigtig godt legendary enhåndsvåben. Men altså det er da lidt træls, at folk lige bare sidder
Thunder Fury. Wow, den her. Jeg troede aldrig, at du ville få Thunder Fury Blade of the Windseeker. Jeg troede, du fik Thunder Fury Blade of the Windseeker. Men du troede, han ikke har den, men alligevel så tror du, han har den. Total mindblow, mand. Altså, nogle folk, de er virkelig så dumme, det er helt vildt. Det er også derfor, at sammen almindelig WoW, altså det er fedt nok, det er slet ikke det. Men så er der også bare dem, der synes det er sjovt at troll nye player, altså sådan nogle nye spillere, altså newbies. Sådan, hvor kan jeg finde ham derhen? Det er du der, eller så skal du gå derhen, hvor så totalt høj level mobs og sådan noget, der var one shot en og sådan noget. Det forstår jeg ikke, og så er der også nogen, der kalder dem you need to learn how to play World of Warcraft. Ja, selvfølgelig har de brug for at vide det, når de er nybegynder, for helvede. Smart ass. Og så er der også nogen, der lige går i gang og aner ikke, hvad helvede han skal bruge hans, hvad han, hvad gør det nu det var? Jo, der er ikke nogen, der ved, hvad for nogle abilities og sådan noget, han skal bruge til hans class, fordi han er jo en ny spiller. Det er sådan, you need how to learn to play your class, noob. Ja, wow. Really? Han er jo ligesom en nybegynder. I stedet for at være så stort røvhul over for ham, hvorfor ikke tage os og hjælpe ham i stedet for? Altså, hvad er det for, er det 1, 2, 3, en måned siden, tror jeg, eller sådan noget, der lavede jeg en Death Knight, fordi jeg vil gerne vide, hvordan der starting zone er efter det Legion, der udkom. Og så er der en, han har så fået en quiz der, og skal have den hest. Og spurgte han mig, hvordan han afleverede den her hest her. Så når han skrev, han var ny til spillet, og så skrev jeg til ham, jamen det er det jeg elsker at bruge min tid på, det er i hjælpe nye spillere, fordi jeg er en af de der få WoW-spillere, som er stadig tilbage i WoW, der hjælper folk, og ikke er så stort røvhul over for dem og sådan noget. Fordi det pisser mig bare af sådan noget. Jeg forstår bare ikke, hvorfor folk de giver sådan noget røvhul over for nybegyndere. Altså det forstår jeg simpelthen ikke. Shit. Det er vist sådan noget med... Det håber jeg så ikke, det er. Fordi der er nogle af de der private servers, der... Helvede, mit mana. Dem kan du overhovedet ikke skrive i, før du er level 5, eller har spillet i en time eller sådan noget, på grund af WoW, eller wow, guldsælger. Og det er bare træls, at der er sådan nogle private servers, der har det. Altså hvis jeg skulle lave en private server, tager de kasser her, mens jeg lige forklarer jer videre, og så er det så det. Hvis jeg skulle lave en private server, så skulle den prøve at være så meget Bleach-like jeg overhovedet vil have den skal være. Og det skal ikke være sådan noget med, man skal have spillet mindst i en time
for at kunne bruge world chat og whisper og alt det der pis der, og man skal ikke være level 15 eller for at kunne snakke eller whisper eller noget som helst overhovedet. Det skal bare være så meget lige til og sådan noget. Og hvis der er sådan nogen der synes, hvis der er sådan kommer nogle guldsælgere på, så vil jeg bare have folk, der skal være sådan en for eksempel hjælpknap eller jeg stok mulighed, så skulle det have sådan en guldsælger mulighed, at hver gang der er en guldsælger, så skulle så skrive ind til mig eller andre, hvis der er andre der med, at der er en guldsælger her, og så kan man måske bande hans account, og hvis han så laver en ny account og sådan noget, så må jeg bare IP-bande ham, altså så han ikke kan bruge internettet eller hans computer eller noget som helst, altså en IP-adresse, fordi så være totalt bandet, fordi jeg gider bare ikke guldsælger. Der er sammen med jeg spiller ind på Phoenix. Jeg kan ikke være alene i... Jeg kan ikke logge på og være alene i 2, måske 10 minutter, før der er allerede en guldsælger, der har visket til mig, eller gå ind til deres mail og sende en mail, men gå ind på den hjemmeside der, og så er der 70%, kan du spare 70% på guld og sådan noget. Det giver jeg simpelthen bare ikke. Det var pisse irriterende sådan noget. Nu får den. Det gør jeg. Aha, nope. Jeg har lige mærket til den. Hvis jeg skulle level en rogue, så skulle jeg nok level en hunter først, fordi så vil jeg have leather working på den, og så vil jeg lave en rogue, level den, og så skal jeg den her engineering, eller så skal de level sådan side om side, i hvert fald profession-mæssigt, fordi engineering, de kunne lave armor. Det synes jeg er så fedt, at man kan lave armor, og så altså lave det til en hunter, og en hunter kunne så farme ting til sig selv, og så bagefter farme ting til min rogue, og så kan jeg få level den, og skal måske også have en eller anden, der har blacksmithing, så kan jeg få lavet et våben til min rogue og sådan noget. Fordi jeg sandsynligt får jeg ikke nogen ordentlige våben, mens jeg leveler, og jeg kommer nok heller ikke til at lave dungeons, fordi man skal lede efter en gruppe, og så skal man hen til en dungeon, eller hen til dungeon, for at kunne lave den, og plus man skal lægge nogle wipes oveni og sådan noget. Det er sådan det er sådan lidt lidt nederen. Altså hvis der er nogen der skriver at de leder efter for eksempel hvis jeg nu vil level min rogue, de leder efter melee DPS til dungeon,
så kunne jeg godt bare sige, at jeg har godt hjælpe ud af tandpinen, hvis der er. Fordi, ja, så har jeg gjort en god gerning og hjulpet dem. Plus, jeg kan være heldig, at jeg får loot, og jeg får XP ud af det. XP, det er så at få XP, jeg så får under med alle omstændigheder, når jeg laver dungeon. Men det kan godt være, at jeg ikke får lige noget loot, som jeg gerne vil have, eller sådan noget. Som skal se den random connection shadow set commands. Okay. Column door. Der simpelthen den er svær her, den var også rigtig godt. Eller den her bag der vil være rigtig godt. Men det er jo ikke altid, at det er synligt, at jeg vil få de der drop der, når jeg laver de der bosser. Den quest her, den kan godt... Det kan godt være sådan noget, der er så mange døre, og så spilder du en helvedes masse tid på rundt der, for de her bokse her, som der er andre, der skal bruge. Men heldigvis skal jeg kun bruge 2 mere. Det Blizzard der skulle lave de originale, hvor det jeg kan godt lide, at Ice Effects våben talenttræet, det har de taget fra Vanilla af, og så har de lige pusset det til, eller ikke pusset det til, men sådan gjort det nye og anderledes og sådan noget. Men I kunne godt have gjort det ved talenterne, fordi det kan godt være, at de var rent tør for idéer, og så skulle du lige pludselig lave 10, 11, 12, og så skulle jeg level 16 for næste talenter eller sådan noget. Men det der jeg godt kunne lide dengang, det var, at du lavede en helt egen specifik mage class. Det er ikke sådan noget med, at du kan vælge det samme ligesom alle de andre, fordi det er sådan, for eksempel går ned og laver en eller anden dungeon, sådan noget, og den der Warlock der, han laver sygt damage, går ind og kigger, jamen han bruger den og den talent, og hvis så man ikke kunne huske det, når man leveler sin egen Warlock, og bruger de samme talenter, så det var sgu da irriterende, det her. Og se ham den anden der, han lavede nemlig også efter de kasser der. Everybody do the flop. Nu har jeg lige fået Jacksepticeye af. Kom lige til at tænke på ham. Det er også sådan, savner lidt, det er sådan noget med, eller ikke rigtig savner det, men nogle gange kan jeg godt savne det der med, at man skal tage op til sin træner, og så træne til sine spells. Men jeg kan bare huske, der er den gang, jeg er sådan drød, og jeg kommer aldrig til at level hende, fordi jeg var tør at få guld på hende hurtigt, og jeg kunne ikke rigtig klare mig, fordi jeg ikke kunne opgradere hendes spells, så hun blev stærkere og sådan noget, så det var sådan pænt nederen. Jeg vil nok have pause alt det her proces her, men jeg synes bare sådan, det er sådan lidt
lidt øve at gøre det, fordi så vi har haft noget information, så er jeg efter at lave videoen, så har jeg så tænkt, jamen jeg har også sagt det der, og så gå ind ved Retail WoW, og så begynde at snakke om det, så vil man ikke kunne fatte hvad fuck er man sidder og snakker om, fordi hvad fanden skal bruge det til her, når der ikke det, der sidder og spiller slags WoW. Altså, der er nogen, de siger, man bliver bandet fra at sidde og spille private server. Men Mr. Game Master Review, han siger så, at hvis nu jeg går ind og bliver bandet, så vil han sige, at jeg vil være den første person ever, der vil blive bandet for at spille private, blevet bandet fra Retail WoW, på grund af at jeg sidder og spiller private server. Han siger, at de går kun efter admins, ikke efter spillerne, eller ja, spillerne, fordi hvis nu de spiller private server, der bliver lukket ned, og de måske skulle ind og se, hvordan Retail WoW det er, men de kan ikke komme derind, fordi accounten er lukket for. Der mister de jo subscribers på, og så vil de jo ikke tjene så mange penge på det igen og sådan noget. Men altså det bliver så, at de måske skal huske på, at de skal ikke bare lave en... Jo, de laver nok en ny expansion for at tjene flere penge på det. Men de skal ikke bare lave noget lort som Wall of Draenor, fordi det er virkelig spilder tid, og folk, det var sådan, jeg så den der sådan skala, hvordan populære WoW det var. Lige der hvor Wall of Draenor det kom ud, så gik den nærmest lodret op, og så styrtdykkede den nærmest lodret ned igen, fordi det var virkelig sådan noget WoW, det var virkelig sådan noget lort. Wall of Draenor. Og hvis jeg skulle spille Wall of Draenor igen, så ville det bare for at lave en Iron Man Challenge. Altså jeg kan også godt Retail WoW nu, men det er ikke det samme, synes jeg. Så jeg har sådan 014 Iron Man Challenge Hunter, men jeg gider ikke at spille på ham. Der er nogle af de der ting der man skal lave om med professions og hvad det hedder, regler og sådan noget, og fuck hvad lige så tænke på. Og jeg spiller så meget Hunter, jeg slet ikke rigtig gider at spille Hunter længere. Vanilla, der kan jeg godt level en Hunter op på en 3, 4, 5 stykker, og så vil den bare stå og glå. Fordi jeg har bare ikke lyst til at spille Hunter overhovedet. Altså nogle gange når man sidder derinde og har engineering, så tænker man sådan, det var jeg skulle lave en Hunter, fordi så kunne jeg lave bedre våben og sådan noget til mig, og så kommer jeg til at tænke på, nå ja, det var sådan hun til der, og slet ikke rigtig gider det alligevel. Men jeg kunne godt lige lave sådan noget, fordi at når Steros kommer tilbage, så kunne jeg godt også sådan noget med, at tingene de spawnede bare sådan lidt hurtigere, end de gør nu. Og så sætte det ned på normal igen, når det er sådan, folk de kommer væk herfra af, og de er kommet højere op i level, og begynder at bruge mere tid på den her class, der får den op i max level og sådan noget. Det jeg nok ikke kommer til, det er at blive højranget PvP'er, fordi
Det er sådan noget med, at man skulle nærmest lave Battleground hele tiden, og der kunne være lang ventetid på Battleground, i hvert fald førhen, fordi du ikke sådan noget med server cross, som jeg så synes, der er en god ting nu, fordi så er det hurtigt med at kunne lave dungeon og Battleground og sådan noget. Trust no one. Nå, guys, level 4. Jeg fik lavet den her lortekurs, der er langt om længe. Jeg håber, I kunne lide videoen indtil videre. Og det vil være rigtig dejligt, hvis I liker videoen, smider kommentarer, lige meget hvad det er, og så subscriber til min challenge. Fordi så ved jeg, at der er nogen, der følger min kanal, og så kan jeg fortælle mig sammen til at lave nogle flere ting. Og hvis I likede videoen, både den her let's play og den anden let's play, så ved jeg, at I godt kan lide mine let's play. Og så har jeg sådan mere lyst til at lave let's play og sådan noget, så det er ikke bare sådan let's play og bare sidde sådan, så sidder på sådan, det er sådan lidt kedeligt og sådan noget, fordi der er ikke rigtig, man ved, der er ikke rigtig nogen, der kommer til at se det og sådan noget, og alt det der, så det synes jeg, der er sådan en smule træls. Mage træner. Nå ja, det er jo derinde. Mage træner, Warlock, Priest, Mage træner, der var. What will you require? Jeg kan ikke godt bare træne til Frostbolt. Selvom man nok ikke rigtig kommer til at bruge den, men fuck der lige det. Frostbolt, den kommer til at ligge der. Nå, men så sagt, tak fordi I så med. Jeg håber I kan lide mine let's play serier indtil videre. Så I må holde jer munter derude. Og jeg vil nok også sige det igen i morgen og i overmorgen. Men jeg vil i hvert fald helt sikkert sige, jeg ønsker jer god jul og godt nytår. Og vi stay awesome. Vi ses i næste video, drenge og piger.